Hej folkens, og velkommen til den her video. Hej folkens, og velkommen til den her video. I dag har vi lavet en ny kanal, som hedder The Widows. Vi er to på kanalen, mig og Slef Games. Ja. Og jeg hedder Slef, og jeg hedder selvfølgelig Nikolaj. Vi er 2 drenge på 12 år, Og så vi håber, I nyder kanalen. i dag spiller jeg på Fængselshotellet inde på Minecraft. Og vi har fået en god start Vi har fået en ret god start på, og jeg vil selvfølgelig lige vise vores celler, BMI'en og biblioteket, som træffer ham hedder han. Skal vi ikke bare starte med biblioteket? Og Jo. Ja. Har du nogle æbler, jeg kan få? kom, vi kan lige starte med biblioteket. Ja. Jeg spiser lidt om ham. Okay, det er så shoppen, Donator shoppen. Og det der, det er så... Det er vist vores shop. Og det er det så bibliotek. Det der, det kan du fortælle hvad. Ja, det er sådan et sted, hvor man kan hakke bøger, som er kaldt biblioteket. Og så kan man så have sådan nogle bøger, og så kan man aflevere 64 bøger, og så kan du få 250 kroner. Og det er et godt tilbud, faktisk, synes jeg. Det er faktisk. Han hedder så Nørden Bob, ham der ved det. Og det er... Og dem, der ejer serveren, det er Emil Trier og Mikkel Trier. Men så kommer vi til min hugger og finde skjulte skatte. Nå, jeg tror det er det der diamonds. Ja, det er det godt så. Men her der kan så min. Man kan mine diamonds, iron og kul. Tror jeg der. Ja. Og så bagefter kan man komme herop. Der er ikke nogen nørd eller noget her. Her kan man gå op og sælge alt det der. Ja. Diamonds kan man faktisk så sælge. Men ja, og så donater shoppen der. Hvor er den? Jeg står lige der, hvor det der skilt er. Skilt. Indgang til min, eller hvad? Nej, der var... Så det kommer op til indgang til min. Okay, jeg kan se der. Så går vi over til vores celle, som jeg skal vise. Ja. Kan vi ikke lige komme bag om? Jeg fik lige de der 7 weed. Nej. Vi kan lige vise mig selv. Gå bare lige igennem på tal 9. Ja. Vi bor så på tal 9, eller rum 9. Jeg Rum bor 9. på anden etage, nu jeg bor på tredje etage. Gør det ikke? Nej, du bor på første, og jeg bor på anden. Jeg bor ikke på første. Ja, jo, altså første opad. Jamen, der står for anden etage der. Okay. Så på 30. Og vi fik en rigtig god start. Vi prøvede at filme en episode, men den crashede lige lidt. Det var der, hvor vi fandt de her celler. Ja. Men ja. Så der. Men det er rigtig fedt, at der er 2 etager på. Og Har du noget, du kan sælge? ja, det kan jeg lige gå ind og sælge her. Jeg vil så gå ned og sælge det. Så ser vi, hvor mange penge for det. Jeg tror, jeg har en stack og noget. Ja. Jeg har en stack og... Jeg har 42. Skal jeg bare komme ned til dig? Ja, jeg er bare gået ned nu. Hov. Ej, der er sådan 2, der står. Hvor er det henne? Okay, nej. Og de kommer efter mig. De løber efter. Jeg løber ned nu. Okay, nå, man skal skrive spawn. Nej, vi kan bare skrive /spawn. Det er fedt. Kan du købe nogle æbler til mig? Hvad? Kan du købe nogle æbler til mig? Ja. Tak. Jeg skal lige til spawn. Kommer lige flere os. Kommer du? Jeg er lige bagved dig. Okay, kan du købe nogle æbler? Og der kommer en.
Kan du huske, hvad for en vej det var? Ja, det var ovenpå. Ja. Så var det vist. Den her vej. Jeg tror, det var den anden vej. 12. Det er det. Sikker? Mhm. Yep. Godt lige ved 14 lange vej. Det er dammit. Jeg dræber lige med. Hvad? Jeg dræber lige med. Okay. Og den 32 stykker. Puff. Rip. Nu er jeg bange. Han kommer efter os. Hvor går vi hen? Jeg vil se kæppe. Okay, hen ved dem. Godt. Kom. Så tager vi den anden vej. Men skal vi bare slutte an, når vi har forsvoldt? Ja, så lidt smart. Og det er så, hvis man ikke kan range, skal man få det. Der kom der lige vagt på det. Nej. Tror du tingene? Det var ikke særlig godt. Der lå bare en masse. 6. Pas på. Jeg døde. Jeg dræbte ham. Det døde jeg. Gør du? Ja. Fik du med brød? Ja, jeg fik det hele. Okay, Jeg havde 44, tror jeg. Havde du ikke 42? Jo, jeg har 42. Det var det, tror jeg. Håber du har brød? Hvad? Nej. Okay, godt. Kom. Nej, men skal jeg ikke lige give dig det? Nej, vi giver det hen i BBM, fordi der kan man ikke købe penge. Nej, pas på. Ej! Nu dør jeg. Jeg døde. Okay, det er kort over til på, jeg tror ud der. Fik du en ting? Nej, jeg fik ikke noget, fordi jeg tør ikke gå ud. Okay. Skal vi bare slutte, eller? Nej. Okay. Vi tager lige 3 mænd mere. Okay, vi løber i rush. Kan du booste mig? Okay. Ja da. Vi er sikkert nu. Okay, det er godt der. Du kan bare sælge dit. Ja. Kan vi ikke lige gå herop? Ja. Det Fik du mit? Nej. Ja, jeg fik dit brød. Ja. En stik bliver kun 12 for 5. Jeg begynder bare at sætte. Yes. Så. Okay, det fik jeg meget for. Ja. Jeg kan ikke sælge. Jeg hader dem der. Men der er bare 3 stykker med. 1 stykke. Jeg fik selv. Også mig. Okay. Så. Hvad skal vi så? Jeg prøver lige at dræbe dem der. Oj, jeg var fandme tæt på det. Kommer lige med Iron. Easy. Fik du ham? Ja. Har du noget mad? Jeg har kun sådan 3 liv. Skal vi til at slutte? Ja. Slutter bare lige af i spawn, ikke? Au. Jeg fik din ting. Okay. Eller, jeg fik det diamond så. Eller så fik jeg igen. Kom. Nå. Tak fordi I gad så med i den her video af mig, Alexander Ram. Eller mig Neo, vi har startet en ny YouTube-kanal, og det må I gerne tage imod. Smid et like, hvis I kunne lide videoen, og hvis I kunne, så smid et dislike, og så fortæl os, hvad vi gjorde forkert. Ellers så vil jeg sige, vi ses i næste video. Hej hej.